Hej! Så er vi nået frem til den 3. december, og lige for at være helt tydelig, så er det jo meningen, at man skal lave alle øvelserne hver dag, så at julekalenderen bliver forlænget med en øvelse hver dag. Der var lige et par enkelte, som havde troet, at det blev nemmere og nemmere, jo tættere vi kom på den 24. og vi gik nedad i antal gentagelser. Det er ikke det, der er tænkt. Det er jo en RawFit-kalender. Så derfor er det vigtigt lige at huske, at det hedder 24 squat, 23 lunges, og så selvfølgelig skal vi også lige sørge for at have lårbasserne rigtig godt med, så i dag hedder det så 22 reverse lunges, hvor vi i stedet for at tage benet frem, nu tager benet tilbage. Så her kører vi baglæns i stedet for forlæns. Så vi nu har 24 squat, 23 lunges, hvor vi går frem, og 22 reverse lunges, hvor vi går tilbage. Og så husk lige, ja, du vil gerne være med, ikke, Malik? Husk lige, at det er sjovere med videoer og billeder, end bare at skrive done. Så der skal også noget fotodokumentation til. Nu er der nogen, der de første par dage bare har skrevet done. Der skal foto på, at der sker noget. Det er jo en RawFit-kalender og en challenge, og ikke bare en hyggekalender, hvor man kan sidde og se på alle de andre. Lave noget, og så kan man lege sofa-kartoffel derhjemme og nyde underholdningen. Det var alt herfra. Hej.